Local news. Vi har Henrik Vej Kastrup igen her, som sidder i Varde Byråd. Og han er med på linjen her i dag. Han sidder i udvalget for økonomi og erhverv og udvalget for kultur og fritid. Henrik, hvordan takte I coronakrisen i byrådet? Oh, jeg er simpelthen så stolt af den indsats, som byrådet de laver lige for tiden. Men i virkeligheden jo forvaltningen og alle de ansatte på kommunen, den indsats, de leverer, fordi det er virkelig det er imponerende at følge med på sådan på sidelinjen, alt det, der bliver gjort. Ja. Altså i økonomiudvalget, der holder vi jo så krisemøde hver onsdag morgen. Men her får vi egentlig bare en melding om alt det, man har gjort fra forvaltningens side, og det er fantastisk arbejde, de leverer. Ja. Nu kommer vi til, at der er gået virus i lokallisten. Ja, det kan man måske godt sige, at der gik lidt virus i. Ja, det jeg tænker mere på, det er jo, at I var jo to mand, der blev smidt ud. Hvad var det for en oplevelse? Ja, det var en speciel oplevelse. Ja, vi holdt jo bestyrelsesmøde mandag aften og startede egentlig med at have en god time snak om udfordringerne. Og så på et tidspunkt, så blev jeg lige bedt om at gå udenfor, og så kom jeg tilbage igen og blev så meddelt, at man ønskede at stoppe samarbejdet, og samtidig så begyndte min telefon at bimle og bamle i lommen, og så tænkte jeg, at jeg kan vide, hvad der sker. Så tjekkede jeg lige JV.dk og kunne så se, at der lå en historie om, at vi var smidt ud af lokallisten, så det var selvfølgelig lidt overraskende. Så det vil sige, at det var afgjort, inden I kom til møde? Ja, det var det. Ja. Det var det åbenbart. Jamen, har du gået og kæreste med en anden parti, eller? Nej. Det har jeg simpelthen ikke. Altså, Tom og jeg, vi har selvfølgelig talt om, hvad kunne vi gøre, hvis vi ender i en situation, hvor det bliver for svært omkring samarbejdet. Men man må bare konstatere, at man kan sige, der er jo noget, der hedder indhold, og så er der noget, der hedder form. Jeg tror ikke, vi er meget uenige om indholdet, altså om den definerede politik. Men formen, altså den måde, man praktiserer politikken på, den tror jeg nok, vi er meget uenige om. Ja. Og det er også det, jeg har skrevet i den pressemeddelelse, vi har sendt ud i dag. Så det er give og tage, du tænker på? Ja, det kan man sige den ene ting, men i det hele taget hele kommunikationen. Altså, det er jo sådan, at lokallisten med Søren Nielsen i spidsen der jo har sådan en meget konfronterende stil. Ja. Og nogle gange kommer der også nogle udokumenterede påstande. Og det, jeg ved ikke, om de har en tro på, at når man kommunikerer på den måde, at der, så lytter alle og dykker ned i det, man kommunikerer for at finde nogle løsninger på det. Men sådan er det jo ikke. Altså. Og meget af det, som der fortsat kommunikeres, det handler jo om noget, som et tidligere byråd jo vedtog. Og så er det, vi tænker, det er måske lidt naivt at forvente, at to mandater i Varde byråd kan ændre beslutninger, som et tidligere byråd har taget sig. Så det tror jeg bare er en svær fremgangsmåde, hvis man gerne vil opnå nogle resultater i lokal politik, så tror jeg, man bliver nødt til at... Men det kommer jo ikke bag på dig, fordi det var jo en stærk modstand mod det, som sidder og har magten nu, da du begynder at komme ind i billedet. Kan man sige. Ja, men det er klart, altså lokallisten opstod jo også som et resultat af utilfredshed med en skolestruktur. Ja. Og den, jeg er jo stadigvæk enig i, at den struktur, altså hvor man bygger den store nye skole i Varde, at det ikke var den rigtige. Men når det så er sagt, så er der jo ligesom to veje frem. Så kan man blive ved med at være sur og negativ omkring det, eller man kan prøve at arbejde med, og så få det bedste ud af det. Ja. Man skal for eksempel huske på, at der er jo altså børn, der skal gå i den skole der. Ja. Og det synes jeg er lidt trist, hvis de skal blive ved med at høre negative historier om deres skole. Ja. Nu er den beslutning taget, skolen er ved at blive bygget, så må vi tage den derfra. Så man kan ikke blive ved med at hænge i det, man er utilfreds med. Ja. Men man skal selvfølgelig arbejde for at forændre de ting, som man nu engang kan ændre. Lige nøjagtigt. Så kommer spørgsmålet, hvad så nu? Jamen, Tom og jeg, vi gør os lige nogle overvejelser om, hvad vi vil nu. Ja. Altså, man kan jo, det er jo ikke nogen hemmelighed, at når man står i sådan en situation, så er der tre muligheder. Enten så kan man blive løsgænger frem til næste valg, eller så kan man knytte sig til et andet parti, eller man kan lave et nyt parti eller en ny liste. Og vi diskuterer hen over weekenden her, hvad er det, vi vil.
Og så kommer vi med en melding i næste uge. Ja. Her til sidst, Henrik, har du et eller andet, du lige vil af med? Nej, ikke andet end, at jeg måske vil sige, at de mennesker, der er i lokallisten, de er nogle søde og rare mennesker, og det har været en god tur sammen med dem, og jeg har lært meget, og jeg ønsker egentlig dem det bedste. Og jeg vil håbe, det kunne være fantastisk, hvis lokallisten stifter Niels Jørgen Nielsen kunne komme ind i byrådet og sidde. Det synes jeg kunne være rigtig, rigtig, rigtig godt. Og den forstod jeg godt, det kunne jo være en lærer. jo, men så får man lidt en fornemmelse for, hvordan man samarbejder inde i byrådet. Lige til sidst, skal du ud og flytte med andre partier nu? Jamen det er jo det, som jeg nævnte for dig, at Tom og jeg, vi mødes jo her i weekenden for at drøfte, hvad vi vil. Ja. Og der er som sagt de tre muligheder, jeg nævnte. Ja. Så jeg kan ikke sige, hvilken vej vi går. Så det bliver vi nødt til lige at få drøftet godt og grundigt. Ja. Jamen Henrik, jeg vil ønske dig en god weekend. Og, ja, tak lige måde. Held og lykke med din politik her, og god weekend til jer derude. Det er jo Local News.